years towards the loop by this team. The Patriots are an head team. Give us ticket and you can make me and Foxy again. Serverisen. God aften. Men vi begynder først med terrorkrisen i Ringe. Okay, og vi sender, eller vi hører nu direkte fra Michael Lønskov i Ringe. Hvordan går det i Ringe? Det går meget godt. Og vi har desværre den frygtelige terrorkrise her med Osama bin Bamsen, som har overtaget Ringe næsten. Og her vil vi se et billede af ham. En ny ekspert har nu fundet ud af, at hvad er der egentlig så i sådan en gruppe her? Ja, der står det. Men er det rigtigt? En ny undersøgelse har nu fundet ud af, at der er saltsyre i cola. Og vi har spurgt en række danskere, hvad de synes om det. Vi har nu spurgt nogen, eller vi vil nu spørge nogen, hvordan de vil reagere, at der er saltsyre i cola. Hey, du der. Jeg vil spørge, hvad synes du? Hvad tror du, der er i cola? Jeg. Nej, men er du så glad, fordi vores nye ekspert har fundet ud af, at der er saltsyre i cola? Han gjorde det ikke bedre. Gjorde du det? Ja. Ja. Jamen, okay, vi ses. Hej hej. Hey du der. Vi har lavet et eksperiment om noget cola. Ja. Ved du, hvad der er i cola? Med salt, sukker. Ja, cola. Det der også. Men kan du gøre, hvad der mere er? Det ved jeg ikke, jeg er ikke forstået på sådan noget. Saltsyre. Nej, der tager du fandme gas på mig. Det gør jeg nemlig ikke. Jo, nej, jeg gør ikke. Jo. Nej, jeg gør ikke. Du skal fandme ikke gas op på mig. Jo, jeg gør. Nej, du skal fandme ikke. Og det var så det. Ja. Okay, ja. Vi skal nu direkte over til vejret med Pia Møller. Tak, Hans Madsen. Vi skal nu se på, vi har nogle meget lave trykbølger her under United Kingdom, når nogen kalder det på moderne sprog. Når nogen kører op her til Danmark, så vi bliver for meget kølet lige her ved Jylland, men det bliver lidt varmere over mod Fyn. Men det bliver lidt varmere mod Sjælland. Ha' en god dag. Ja, tak til dig, Pia Møller, og have en god aften på DR1.